Jeg kan fucking godt lide one night stands, jeg kan fucking godt lide bajer, jeg kan fucking godt lide at ryge joints sammen med drengene, du ved. Det her, det er jo slet ikke mig. Jeg savner bare noget ægte. Jamen, det holder. Se det her. Okay. Ej, vi ser da kedeligt ud. Hey, kom tilbage. Nej. Hvad laver du her? Det er også bare, fordi jeg ikke ved. Giv mig den der. Jeg har så tisset på den. Ja, giv mig den nu bare. Fucking helvede. Oh, what a world I was born into. It's not even. All the time I just want to get out and on it. All the time I just want to. Undskyld. Hvis det er en dreng, ikke, så dem her. Hvis det er en pige, så dem her. Du ved godt, at vi ikke skal have det der barn. Ja, men fedt. Jeg er bare høflig at sige ja. Jeg har ikke engang lyst til at være her. Hvad laver du så? Jeg vil ikke gøre dig ked af det. Jeg vil ikke sove med et lille skrøbelige hjerte. Var du sød? Tak. Altså, jeg føler, at mange af de der drenge der, dem kan jeg ikke rigtig vise, hvem jeg er, men dig kan jeg rent faktisk vise, hvem det jeg er er. også fint. Du får en abort, hun får en abort, I får en abort, og så glemmer du alt om hende, og så flytter vi til Berlin næste år. Færdig.